Og så glad han er. Åh, han var en dreng, han butter og kristanser. Ja, godt, godt, godt. Åh, de smukke fyre. Ja. Ej. Ja. Ja, det er godt. Åh, ja. Åh, jeg er faktisk glad og søde bløde dreng. Ja. Ja, vi løber. Eller du løber, far forsøger at følge med. Ja. Ja, ja, ja.